Der var et tidspunkt, hvor jeg ønskede, at jeg kunne spole tiden tilbage og fjerne al smerten. Men hvis jeg gjorde det, ville al den glæde, jeg har oplevet, også forsvinde. Where the doors are home and all day long. Har du bare der gerne med? Jo, selvfølgelig. Mange tak. Where the stairs are Jeg er til, at vi skal sidde og give ting frem og tilbage til tiden, så hvis der ikke sidder nogen der, skal jeg sætte med det? Ja, selvfølgelig. Super. the windows are breathing in light. Jeg hedder Mark. Hvad laver du så til hverdag? Jeg læser til jura, men jeg har valgt at tage et semester fri. Hvad vil du gøre? Det er det personlige årsager. Hvis det ikke er for meget at spørge om, selvfølgelig, så vil jeg bare gerne spørge dig om, hvad det er, de personlige årsager er. Jeg holder faktisk pause fra mit studie, hvis du ellers er ved det. Fordi jeg har fået kræft. When you try your best, you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you think there's a time, but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse? Lights will guide you home and ignite your bones. And I will try to fix you. Er du okay? I am above, down below. Hej Nana. Jeg har kigget lidt på din CT-scanning. Jeg er desværre nødt til at fortælle dig, at din kræft den har metastaseret sig til dine lunger. Men vi har selvfølgelig nogle behandlingsformer, vi kan tilbyde dig, men lige nu der er chancen for dig ikke særlig stor. Hvad skal det betyde? Lige nu vil jeg max give Nana 2 måneder, men vi kan prøve at forlænge hendes levetid med noget kemo. Jeg vil lige lade det synge lidt ind, så vil jeg komme tilbage senere, og vi snakker lidt sammen. God bøn. Vi er enige om, at vi tager kemo. Er det ikke det? Hørte du ikke efter? Jeg har 2 måneder. Jeg dør. Jamen, altså, jeg er da også en del af dit liv. Du skal også tænke på mig. For Det er da vores bedre, liv. at jeg har 2 måneder, hvor vi har det godt. Det forstår jeg simpelthen ikke. Altså, tænker du overhovedet på os? Det er jo netop det, jeg gør. Nej, det er det da ikke. Altså, Det er det da. Nej, det er det. Det er det. Nej. History down your face. Hej mig. Jeg vil bare sige dig, at det er gået en uge, og du har stadig ikke ringet tilbage til mig. Jeg har fået det værre. Vil du ikke godt være sød og ringe til mig, når du hører det her? Jeg savner dig.
Hey, du har stadig ikke ringet tilbage til mig. Jeg har virkelig brug for dig. Vil du ikke please ringe til mig, når du hører det? Down your face. Tears stream down your face. I promise you I will learn from my mistakes. Tears stream down your face and nights will guide you home and midnight. Godmorgen, Anna. Der er morgenmad lige om lidt, så hvis der er noget, du har, så siger du bare til. Er du vågen? Nana? Hjælp til stuen! Hans, kom! Ja, tak. Der er input. Jeg hedder først igen. Hvad er status? Input. Navn er Lindqvist, 21 år, cervisk cancer. Okay, lad os køre en til intensiv. Ja.